Mads Drengpiger, velkommen til video i dag. Vi sidder inde på Hello Craft for første gang, eller for første episode. Yes. Jeg har fået B-smugler. Jeg har købt smugler herinde, og så har jeg bare ranket op til B-smugler. Grunden til, at jeg først optager nu, hvor jeg er i B, det er på grund af, at sidste jeg optog, der gik der en fejl med mit filmprogram. Ja, så det var sådan lidt. Og jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle gøre, så tænkte jeg bare, at jeg ville vente til jeg kunne fikse det. Og det har jeg så kunne fikse nu. Så ja. Vi lægger lige det der, og så laver vi lige noget sådan. Nogle bøffer. Eller noget brød hedder det. Jeg ved ikke, om vi skal noget sælge det. Jeg ved ikke. Nej, vi skal ikke noget sælge nu. Jo, det kan vi faktisk godt. Vi kan godt gå ned og sælge. Jeg sidder helt alene inde på grund af klokken 9:30 snart. Så det er jo fedt nok. Jeg kan nok også godt forstå, hvorfor folk ikke er inde hele tiden. Og nu klokken ikke så meget. Klokken er pænt mange. Hvor er det, man kan sælge brød? Det der. Bum. Sådan. Så fik vi lige 9140 på det. Det er faktisk pænt meget. Jeg går for at rank op til A, som man ikke kan endnu. Har jeg hørt noget om. Men ja, det går vi for. Og så kender I nok YouTuberen, der hedder Simon1008 i Minecraft. Min gode ven. Jeg har ikke addet selv, jeg ved ikke hvorfor. Men i hvert fald, så skal vi sgu rank op i A. Men hvis I gerne vil se til det her i mere, så sgu da et kæmpe like. Så kan I skrive faktisk ned i kommentaren. Jeg har andre accounts, jeg kan spille på. Så I kan skrive, om jeg skal komme ind på dem og starte forfra herinde, hvis I vil have det, uden jeg har smugler. Så det er bare sådan helt forfra. Skal det? Skriv start forfra på din anden account. Hvad I nu vil skrive. Hvad I nu vil skrive, gør det. Det kunne være totalt fedt at prøve det. Ja. Jeg kom ind første gang. Købte jeg og så købte jeg simpelthen bare smugler af Mikkel SVDK, som så er owneren. Så der er ikke noget problem med det. Han er god owner. Meget god owner. Scammer der ikke, hvis du giver ham skålsins. Det gør jeg nemlig. Han er ikke scammer, jeg fik mit rank lige da han kom på med det samme. Så det er jo ret fedt, at jeg fik dem. Jeg fik det så hurtigt som muligt. Jeg gad godt prøve at se, om man kan have en celle, når man nok har en. Det gad jeg faktisk rigtig godt se. Tror jeg ikke, man kan. Jeg er lidt bange for at prøve, fordi at, ja. Nå, men her er cellerne. Celle gang 1 hedder det. Og som I kan se nede i chat, så kommer der meget tit sådan besked op med, at du hacker og så videre. Men det er bare deres, hvad fuck hedder det, anti-cheat, eller hvad det nu hedder, der bugger. Anti-cheat er ikke særlig godt at have. Men ja, jeg synes bare, vi skal lige ned og købe nogle poletter. Det gør vi sgu. Købe nogle poletter. Hvad for nogle poletter vi kan være? Dem køber vi bare lige 5 af. Yes. Man skal crouche, når man bruger dem. Altså virkelig sgu. Skal vi vinder profit? Nej, det gør vi ikke. Fuck, man. No profit right there.
ingen profil igen. Kom nu med en profit. Kom nu. Ja. Nej. Ikke profit 3 gange i træk. Jeg kom herind, så købte jeg smugler. Så gav owneren mig simpelthen 10 emerald keys. Trade keys. Det jeg gjorde, det var selvfølgelig at gå ned og bruge dem. Da jeg kom ned og brugte den, så tjente jeg simpelthen der hvor den her 200k og den her kun. Det var det eneste jeg fik. Så jeg rankede meget hurtigt op. Det beklager jeg så meget, at jeg ikke fik filmet det. Jeg filmede det faktisk, men jeg snakkede ikke, fordi der gik noget galt. Ja. Ikke at jeg var kommet til at få min mikrofon af. Nej. Min texture det er Full Fade, tror jeg nok den hedder. Fateful. Den er fed. Gå ind og find den på... Jeg kan faktisk sende et link til den, tror jeg. Så kan man downloade den, hvis jeg har lyst. Det har jeg nok lyst til, men... Måske har jeg ikke, måske har jeg. Gør det, hvis jeg har lyst. Vi kan ikke lade den her video alt for langt, så ja, jeg tænker bare lige, vi får lige noget dødt her nu. Bum der. Så flækker vi lige ned i Black Mouse, det har jeg vist en gang. Noget her, bum, og så noget af stien her. Sådan. Modification of game timer detected, ja. Så ja, skal jeg min celle, så slutter vi den af deroppe. Mange tak fordi du så med, og så håber jeg, at du så med min video, og husk at subscribe, like, hvad du nu vil. Og så ses vi bare i min næste video.